er ikke lykkelig. Jeg står på et dansegulv. Jeg er helt alene. Jeg danser. Jeg vil bare mærke jer. Jeg vil bare føle jer. Nå ind til mig. Se hvem jeg er. Kig mig i øjnene. Rør mig. Mærk mig. Giv mig nogle stoffer. De havde kunstlinje sammen, når han gjorde sig rigtig umage. Jeg prøvede at lave en askebær til Nordvejen frem. Men så kom Lars forbi og sagde, den der, det er fandme for klar. Nej, ikke det. Kom så Raz. Og hver gang han så på hende, så drømte han sig langt væk til Cassiopeia. Tanken bag det er lidt, at man ikke kan planlægge kunst. Nogle gange så bliver det ikke kunst, og nogle gange så bliver det kunst. Vi ved det ikke. Men det finder vi ud af om lidt. Kunst er kun for bøsser! Vi spiller noget musik, og det er sådan meget underligt, at folk bare sidder her, og vi spiller høj musik. Det er sådan lidt... prøv at tænke lidt gymnasie, ikke? Gymnasiefest. Dans for helvede. Der kommer jo til at være rigtig mange mega gode performer heroppe på scenen i løbet af aftenen. Testo! Du er på sig. Have plads til både dig og mig. Vi laver højskole for hinanden. You're on top of the world again. Jeg tror lidt, vores navn siger det hele. Selvom det ikke rigtig er vores navn, men... You're on top of the world again.